så... Det er helt okay. Nå, okay. Det ligger der flot. Nu kommer den der tredje her. Hvis de nu lige pludselig kom i tanke om at flytte sig. Jeg tror faktisk, de kan stå meget længe, sådan nogle løver. Han ser næsten ud som om han sover ham, den ene af dem. Han sidder med lukket øjne. Jeg synes, de er søde. Jeg har bare ikke lyst til at komme til Så, nu rejser han sig måske. Ej. Det hiver. Ja. Han ligner Misse lidt i hovedet, det er øjnene. Misse, han har det der med det der mere... Så. Ej, hvad er det? Prøv lige at kigge til Benedikte. Ej, jo, men hvad der sker der? Det regner ikke der. Nej, hvor morsomt. Nej. Det regner derovre og ikke her. Jeg tror ikke, det er et eller andet ved havestad. Havestøder. Det er det. Prøv at se, hvordan det står nu. En kæde, nej, det er ikke kæde, nej, det er ikke kæde, nej, det er ikke kæde.